Vi sidder på toppen af en kæmpe rygende ruin af alt det, vi har destrueret, og vi bliver ved med at destruere. Og det er simpelthen, det må stoppe. Det må der altså virkelig. Mit navn er Jørgen Køster, og jeg er billedkunstner. En forfatter, der hedder Michael Pollan, han har i en bog, der hedder How to Change Your Mind, et meget, meget fint billede på, hvordan vores bevidsthed er, hvordan vi tænker, og hvorfor det er så svært at ændre den måde, vi tænker på. Og han sammenligner vores bevidsthed med en kælkebakke, og jo ældre vi bliver, jo flere spor kommer der, og jo dybere bliver de spor. Sådan så på et tidspunkt, så er det faktisk umuligt at komme ned ad bakken, uden at falde ned i et gammelt spor. Og det tror jeg er meget rigtigt, og jeg tror, det både kan bruges på det individuelle plan, det er jo, når man ligesom bliver ældre, men også på det samfundsmæssige, at vi har utrolig svært ved at ikke falde ned i de samme spor igen og igen. Og især synes jeg også, det har betydning for den måde, vi tænker vores økonomi på, det vi kalder den globale økonomi. Den er ligesom ekstremt cementeret. Det er ikke bare et kælkespor, det er som et krater, vi ligesom falder ned i igen og igen, og så følger vi den bane lige meget i hvilken retning vi så at sige bevæger os. Der er jo meget, meget stærkt momentum for, at vi skal tilbage til det samme, og der gælder der en anden ting, som jeg også vil pointere, og det er, at det, der er nærmest, det er det, der fylder. Det er meget banalt, men det er sådan, og sådan er det jo også for mig, at det, der er nærmest, de problemer, der er nærmest, det er de problemer, der fylder, mens de problemer, som måske er lidt mere abstrakte, for eksempel at biodiversiteten forsvinder, klimakrisen, alle de ting, hvor vi ikke ser resultatet umiddelbart, hvor det ikke har en umiddelbart effekt på vores dagligdag, den sociale uretfærdighed, alle de ting, dem har vi måske en tendens til at ikke se helt så meget som denne her krise. Så derfor så vil det jo være meget synd, hvis vi ikke bruger krisen til også at komme i gang med de andre kriser. Og de er virkelig presserende. Det er virkelig presserende, at vi får et andet forhold til vores omverden. Og det er på en måde, det er noget, jeg har tænkt over, og det er på en måde ekstremt paradoksalt, at vi kan så meget. Vi kan ligesom, vi har nået så langt teknologisk, vi kan i forhold til lægevidenskab, i forhold til at rekonstruere ting, der ikke er der, i forhold til at kategorisere ting. Det er helt fantastisk, hvad vi har opnået, men vi har bare ikke løst vores problem i forhold til verden. Vi bliver ved med at ødelægge verden på samme tid. Og det er på en måde et paradoks. Hvorfor har det ikke skiftet? Hvorfor er vi ikke blevet bedre til det? Hvorfor er det ikke gået den anden vej? Hvorfor er vi ikke begyndt at beskytte alle de der dyreracer og al diversiteten, Amazonas, alle de ting, der ligesom er ved at forsvinde, og som forsvinder, når vi snakker. Og det forstår jeg simpelthen ikke. Jeg forstår det ikke. Jeg forstår ikke, hvorfor vi bliver ved og ved og ved i den samme rille. Men det har nok et eller andet at gøre med det der krater, som jeg taler, som er den globale økonomi, som suger alting ned, og som suger alting i den samme retning. Den tyngdekraft, der er i det. Og jeg tror, det er meget vigtigt, at vi begynder at tænke det på en anden måde, for ellers så ryger vi bare ned i det samme hul igen. Jeg synes jo, at vi bliver på en måde lidt mere solidariske og lidt mere sympatiske i kriser. At det er i princippet, når det går godt, at det på en måde får det værste frem i os. Og især i økonomiske opgangstider, der synes jeg, der er en tendens til, at folk køber nogle kæmpe biler, og som bruger enormt meget benzin, fordi de har råd til det, og forbruger meget, og tager til Bali den ene uge, og så til Dubai en weekend for at møde en god ven. Mens i der, når krisen kommer, så er der en større del af refleksion. Så jeg tror, at det er refleksionsdelen, der nogle gange mangler i opgangstider. Jeg tror også, at ligesom jeg selv har oplevet, jeg bor i Torvegade, og jeg må ærligt indrømme, at jeg synes, der var godt nok stille. Det var altså ikke så dårligt. Og jeg tror, at al den klage, der har været over støj, den kommer jo også af, at folk har hørt, hvordan det er, når der er stille. Jeg tror, hvis folk oplevede, hvordan naturen har været, så tror jeg, at de vil få et chok. Man kan sige, at når vi kigger omkring os, så ser vi alt det, vi har lavet,
Men vi ser ikke alle ruinerne af alt det, vi har mistet. Og jeg tror, det er meget vigtigt at begynde at se de ruiner, at vi i princippet sidder her, og vi sidder på toppen af en kæmpe rygende ruin af alt det, vi har destrueret. Og vi har virkelig destrueret meget, og vi bliver ved med at destruere. Og det er simpelthen, det må stoppe. Det må der altså virkelig. Det er måske lidt kynisk, men hvis vi skal lære én ting af coronakrisen, så er det måske at se det som en form for hævn over alt det, vi har ødelagt. Lad os kalde det bæltedyrets hævn, eller flagermusens hævn, eller elefantens hævn, eller ulvens hævn. Det er jo på en eller anden måde der, det kommer fra. Og jeg tror, at og jeg har al mulig respekt for alle dem, der har mistet deres livsværk eller deres kære, men der er jo, jeg tror i dyreriget og planteriget, der tror jeg, det er der dyr, som genererede virusen, er en helt på størrelse med den der figur fra Terminator, som også skal ind og redde hele verden.